er tiden inde til et nyt koncept for dig og din forretning. Der skal ske noget nyt for, at du som forretningsdrivende kan være med i tiden. 62% af danskerne benytter sig af onlinehandel i dag, og den er bare stigende. Din forretning, den bør bare være med på den her bølge, uanset om du driver en tøjbutik, restaurant eller en frisør. Tag skridtet i dag med byensonlineshop.dk og ikke være tilbageholdende for at udvikle din forretning. Vi klarer det hele for dig. Hos os der får du din helt egen webshop. Vi varetager alt såsom opsætningen af din webshop, oprettelse af dine produkter eller ydelser, design, markedsføring, flyers i forretningen, og pengene for salget sætter vi ind på din konto. Det eneste krav, vi har til dig, det er 1. Videreformidle til os, hvilke produkter eller ydelser du ønsker, der skal sælges i din webshop. 2. Har kunden købt en vare i din webshop, skal varen sendes med posten. Er der tale om en ydelse, kommer kunden selv ned i forretningen og indløser sit købsbevis. Så tager vi så alt det andet og lader dig gøre det, du er god til, nemlig at passe din forretning. Hos os der er målet meget klart. Vi vil skabe mere vækst i din forretning, både lokalt, men også globalt. Vi glæder os til at byde dig velkommen på byensonlineshop.dk.